Ny showdown SBC i FIFA 23, hvor vi har Bino Gittens over for Henriks. Hvis vi starter med Bino Gittens, så koster han ca. 50k, og han har faktisk nogle rigtig udmærkede positioner. Han kan både spille på højre og venstre side, 92 pace, 90 dribling, 84 shooting med 4-4 komboen. Personligt så vil jeg sige, at den her SBC har en rigtig god værdi. Og så har vi Henriks fra Leipzig, som koster næsten det samme, men en lille smule mere. Han kan både dække højre kanten, men altså mest højre bak, har 60 stjerne skill, 4 stjerne weak foot. Egentlig også et rigtig godt kort til en rigtig, rigtig fin pris. Så lige altså vil jeg sige, hvis man elsker at spille med Bundesliga-spillere, så er det her to fantastiske spillere til ens hold. Personligt kommer jeg nok ikke til at lave nogen af dem, da jeg ikke bruger så mange Bundesliga-spillere, men jeg kan godt finde på det, ellers kan man altså lave de her superlån-kort. Og de her superlåne SBC'er, de er lidt skøre, sjov idé fra EA's side. Jeg vil sige, normalt så bruger man jo ikke de fleste spillere i mere end 99 kampe. Hvis jeg skulle lave en af de her to her, så ville jeg i hvert fald ikke bruge dem i over 100 kampe med mit bud være. Så der kunne altså være en god idé i at spare 2/3 af prisen på at lave en af dem her.